Endelig hjem igen, så ja, efter en tur i Holland, så har jeg fået en pakke. Og jeg er også fundet lige her mega irriterende pasta afhændingssedler, fuck my life. Jeg hader dem der. Især fordi, at vi lige præcis kom hjem sådan 40 minutter efter posthuset var lukket, så vi kan ikke hente den før på tirsdag. Jeg tror måske, det er noget af det, jeg skal bruge til mit projekt i skolen, så det er ret irriterende. Jeg ved, hvad det er, jeg har fået her. Okay. Er der så noget i? Oh my god. De har sendt en undskyldning for den her. Jeg undrede mig også over, hvornår den ville komme. Men de sidder undskyldet her for den meget langsomme sendetid og sådan noget der. Og at det ikke blev sendt ret lang tid, eller det blev sendt meget lang tid efter sådan noget. Det jeg har fået, er en metal spot, eller hvad det hedder. Det er til, når du for eksempel åbner en iPod Touch, så kan du lige stikke den her ned i siden af, det åbner op. Lige se. For eksempel med den her, så er ideen, at du bruger den her, til at gå ud i kanterne med, for den er mere bedst og skarp og sådan noget. Det er fordi, den anden der, det der, der er lavet ud af plastik, er selvfølgelig lidt bedre til det. Men der er et problem, de bøjer, den her bøjer ikke er sådan, der er det mest sådan, specielt til formålet. Og så kan den altid spidses jo, når det er metal, så kan jeg jo nemt gøre den skarpere ned under selv. Så ja, den skulle jeg gerne have, men det er lidt sjovt alligevel, de også sender mig en undskyldning over, at de faktisk har sendt den så langt. Så det er nok mest fordi, det er købt fra eBay, og så er det sådan lidt, at når det er købt fra eBay, så forventer de jo gerne, at de får 5 stjerner, så de får positiv feedback, for ellers så tæller det ikke som positivt, medmindre du giver 5 stjerner. Så det er jo selvfølgelig også, fordi de gerne vil have det, men det kan de da godt få, når de er sådan undskyld med. Helt ærligt, jeg har givet $1.50 for den her, så meget forventer jeg altså ikke af det. Anyway, tak for så meget, og jeg håber snart, at jeg også kan få hentet den her pakke her, fordi jeg vil virkelig gerne have den til indhold. Se jer!